Det I ser her, det er et Sear-wheel. Og så sidder du og tænker, det er bare en forvokset hula-hop-ring. Men det er det sådan set ikke, fordi det er faktisk en sportsgren, det I lige ser her. Og lige efter en vejrudsigt, så skal vi altså have vores gode Mikkel Kryger ind og spænde i det her store hjul. Ja, nu må vi lige se. Er du nervøs? Jeg ved ikke, kommer jeg på hovedet og sådan noget, tror du? Det ser jo ret vildt ud. Hvis du er god, så gør det, tror jeg. Men altså, jeg skal lige samle lidt mod. Har du prøvet den? Jeg har prøvet det en gang, og det var meget uhyggeligt. Hvorfor? Fordi man kommer på sådan der. Sådan der, jeg kan godt forstå. Der er en grund til, at man skal være rigtig dygtig, før man udøver Sear-wheel her. Vi skal snakke med Niklas, som I ser i cirklen lige nu. Og så skal jeg måske også begive mig op på det her hjul. Men allerførst, Lone Sejer, så skal vi altså lige have en vejrudsigt. Det ligner måske mest af alt sådan, hvad kan man sige, cirkusakrobatik, når man begiver sig ud på sådan et Sear-wheel her. Men det er altså en rigtig sportsgren, som både du og jeg kan udøve. Og det er en splinterny sportsgren her i Danmark, som du udøver. Godmorgen og velkommen til dig, Niklas Levin. Du er en af de få danskere, der er super skrappe til det her Sear-wheel. Det ser ret vildt ud. Nu så vi lige før vejrudsigten med Lone Sejer her, hvordan det ser ud, når man sådan begiver sig rundt på det her Sear-wheel. Men hvad er det egentlig, du har med? Jamen, det er jo i princippet sådan en stor metalring, som vejer sådan 15-20 kilo. Og så kan de skille sig i 5 dele. Og så, så starter man bare at lege med det stille og roligt. Hvor stammer sportsgrenen Sear-wheel fra? Jamen, det er en fransk-kanadisk cirkusartist, der hedder Daniel Sear, som har ligesom, han har opdaget det, altså uden at vide noget om andet, der omkring 1998 eller 2000 eller sådan noget. Men egentlig så går det tilbage, der er nogle billeder helt tilbage fra 1920'erne med en moderne danser, som står med sådan et lignende hjul. Man ved ikke rigtig, hvad hun helt har lavet, men altså det er i virkeligheden en gammel ting, som så er gået lidt ind og ud af popularitet, og så er den ligesom så kommet de sidste 15 år, er den så blevet mere og mere populær. Og nu er det så blevet en reel sportsgren, som man kan udøve. Man kan gå til den her sportsgren Sear-wheel. Hvordan bliver man god til det så? Skal man selv øve sig så? Ja, så skal man selv, altså, vi tænker på at lave nogle hold og sådan noget, men indtil nu, så kan man tage nogle workshops og sådan noget, ikke? Men i virkeligheden, så er det jo meget ligesom alt andet, gadesport med skateboard eller sådan noget, der er en eller anden simpel genstand, som man, med skateboard, der er nogle hjul på et bræt, og så tager man det og øver sig på det, ikke? Hvordan er du blevet god til at Sear-wheel? Jamen, jeg tog, jeg så det på YouTube, og så tænkte jeg, det måtte jeg bare prøve. Jeg har sådan en danset baggrund før, så tænkte det skulle jeg nok kunne klare. Men det viste sig så at være lidt sværere, end jeg lige havde regnet med. Hvorfor var det svært? Jamen, fordi i starten, så det er jo ligesom at stille sig op på et skateboard, eller nogle rulleskøjter, eller sådan noget, man er helt lost. Altså, og med det her, der er man jo så bare endnu mere, fordi der er ikke rigtig nogen, vi er ikke så mange herhjemme i Danmark, vi er 12, der har et hjul nu, men da jeg fik hjul på det tidspunkt, der var jeg ligesom den eneste, eller en af de eneste i hvert fald, så det var bare sådan, sådan lidt udforskning og lege rundt med det, ikke? Eller, ja. Hvad er teknikken, ligesom hvis man skal blive god til Sear-wheel? Jamen, det er at stå fedt med det. Er det balance, eller hvad? Ja, det er meget balance, og så jo, i starten, der bruger man en masse kræfter og muskler, som man egentlig ikke skal bruge. Det er ret hårdt, ikke? Jo, men altså, det er egentlig mest balance. Når man så begynder at få lidt mere fornemmelse for det, så kan man også lægge lidt flere kræfter i. Og så kan man begynde for eksempel at hænge i hjulet, eller lave sådan, hvad der nærmest svarer til. Altså, man bliver på hjulet, men det er ligesom om, man hopper og strækker ud og sådan noget, ikke? Og så man bruger masser af kræfter på den måde, ikke? Men det er sådan en leg med balance og kropskontrol-agtig, ikke? Men der findes vel også, ligesom du selv nævner, skateboard, der findes vel også sådan nogle tricks, som man måske kan aflure på YouTube, og så kan man selv prøve dem. Så der findes sådan nogle former for forskellige tricks. Hvor god er du selv blevet til det her? Jamen, jeg har kun lavet det et lille år, så jeg er i virkeligheden ikke kommet så langt, men altså, jeg er måske kommet lidt hurtigere til det, fordi jeg har en dansebaggrund, men der er masser. Men nu er vi endnu bedre endnu. Ja, men altså, det er jo kun et år, ikke? Og når man har lavet noget et år, så har man jo ikke lavet det så lang tid. Er det ikke ret farligt også? Altså, fordi når man lige så dig før, det at køre rundt på hjulet, så hænder jo, ligesom du har dem her, uden for hjulet. Ja. Så man skal jo virkelig tænke over, hvornår man vender ned, så man ikke får klemt fingrene på jorden. Altså, det tænkte jeg selv over. Det er en klassik. Alle spørger om det. Gør det ikke ondt? Gør det, ja. Men det er sådan set, det er fuldstændig ligesom at slå en værmølle, når man kommer, altså nu har man godt nok et hjul, men når man kommer mod jorden, så gør man bare sådan der. Ja. Altså man ved godt, at der er et eller andet galt, hvis man gør sådan der, ikke? Så det er faktisk, det der kan være, altså der sker utrolig
nu er jeg på et forum på Facebook, hvor man ligesom får en fornemmelse af noget internationalt og sådan noget, ikke? Og der sker utrolig få skader med fingre og sådan noget. Det, der kan ske, det farlige i det, der hvis man ligesom mister kontrollen, vælter ud af det, og så svinger det ligesom, drejer det videre, og så er man et eller andet sted, hvor man ikke kan se, hvor det er, og så svinger det ind i en. Så kommer der sådan en 15-20 kilo ring, og rammer en. Okay. Det lyder forholdsvis sikkert. Ja, det er meget. Må jeg ikke lige prøve bare en gang? Jeg kan godt høre, du forbereder dig i forhold til... Ja, jeg bygger ligesom lidt op. Det er ret tung, den her. Hvis jeg ligesom skal starte med lige at gøre et eller andet, altså nu kan jeg ikke stå på hovedet og sådan noget. Hvad skal jeg så gøre? Jamen, så skal du starte... Det første, du skal starte med, det er at finde ud af, hvilken vej har du lyst til at dreje. Så den vej til højre. Det er det samme som mig, så det er super godt. Så viser jeg dig lige her. Ja. Så tager du din højre fod på i midten her, og så en god afstand her, og så begynder du bare at futte lidt af sted her. Okay. Ja. Så får man sådan en fornemmelse af hjulet. Når du har fået en fornemmelse af det her, så prøver du at læne dig lidt væk fra hjulet. Det viser også lige. Okay, ja. Så prøver du ligesom at læne dig lidt væk fra hjulet. Giver det mening? Ja. Jeg skal prøve. Det er ret tungt det her. Hvad sagde du? 15 kilo, eller hvad? Det var 20, det der. Ja. Men man bliver hurtigt god til det her. Ja, det en eftermiddag, så er du kørende. Og så kan man så begynde at lave alt muligt så efterfølgende, når man begynder sådan ligesom at få følelsen af det. Men jeg synes, jeg har jo ikke dansebaggrund og sådan noget, men det er da okay, var det ikke det? Jo. Må vi ikke lige se dig her til sidst? Vil jeg bare sige tusind tak, fordi du kom med en opfordring til nogle af vores seere derude. Hvis man har lyst til at udøve det her Searwheel, så skal man komme på Islands Brygge, er det ikke rigtigt? Ja, så skal man gå ind på Facebook, derinde, ikke? Og Searwheel Danmark, og så står der, hvor vi tager hen og træner og sådan noget. Så hør. Ja, det er super fedt. Ja. Tusind tak, fordi du kom. Lad os lige se bare en lille smule her til sidst, Niklas, og så tak for besøget. Ja, sådan ser det altså ud.